Hvad så der? Så er det så blevet tid til Sebastian spiller Minecraft her. Og det er den første gaming video jeg har her på min kanal. Og jeg vil prøve at se om der kan komme nogle flere ud. Det er ikke hele tiden de kommer ud, men de kommer sådan let. Så jeg har allerede begyndt at bygge lidt her på Minecraft. Men nu skal vi se hvad jeg har bygget. For eksempel her har jeg fået udvidet huset en lille smule. Nu skal jeg lige få udvidet det her, fordi før der var det sådan her hertil. Og det fik jeg så udvidet. Så nu kan vi gå ned i min mine. Den er hernede. Og jeg arbejder på survival. Alt det har jeg bygget på survival. Så var jeg inde i en jungle. Og så fandt jeg så et jungle-tempel, hvor de var inde i. Så tænkte jeg, så kunne jeg godt lave en eller anden fed entré, når man kommer ind i min mine ud af det. Her har vi så min mine. Jeg har fået lavet noget glas, så det går ind her. Og min masser ovne. Og den har jeg også hakket lidt på. Men som I så kunne se, så er min mine jo sådan set okay stor. Men det er ikke sikkert, det er den her bane her, jeg vil være inde på alle mine Minecraft-afsnit. Det kan også godt blive kreativt nogle gange. Vi får se. Men tak fordi I så med i første afsnit af Minecraft. Og ja, jeg vil se om jeg kan få lavet nogle flere. Hej hej.